Okay, drenge og piger. Motherfuckers in the house. Ja, vi må ikke råbe eller noget, men vi kan jo lade som om, at vi gør det på en eller anden måde. Drenge og piger, er I klar? Jeg kan ikke se det på os, men vi har snart været i gang i 25 år. Så drenge og piger, nu skal vi til det. Og i dag, i aften, der er det nemmere end nogensinde. Vi kan gøre det helt perfekt. Vi kan tage den helt derud, hvor kun en rigtig russer bliver stolt. Drenge og piger, læg armene over kors. Armene over kors. Nu bliver det smukt, nemlig. Ja, ja, ja. Nu skal I bare se her. Det russere kan, som vi på ingen måde kan, det er at få røven langt nok ned, når man skal danse kosak. Og der har I røven allerede, fordi I sidder ned. Så er det højre ben, venstre ben, højre igen. Lidt op i tempo. Stole kosak, kom så. Ja, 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 bare rolig. I er ikke mere til grin, og I ser ikke dummer ud, når I er nede og handler ind med mundbind på. Så bare kom i gang. Ja, for fanden! Ja, ja, ja. Sådan skal det se ud der! Og sådan lød det engang! Drenge og piger! Sådan. Drenge og piger, de damer og herrer, og alt det skønne farverige lige midt imellem det der. Nu synes jeg, at det er på sin tid, at vi giver den op for de herrer her, der har trukket os tættere på himlen fredag efter fredag. Men ved I hvad? Tættere på himlen er ikke godt nok til jer derude. Vi skal helt op